500 km nordpå, lidt øst og så lidt opover, ligger Bjergkøbing. Jodie, ved du, at vores spil har vundet multimedieverdens store Emma-underholdningspris? Computerspil? Er det ikke farligt? Nej, Ludvig. Ikke vores spil. Nu har jeg sorteret posten, og jeg synes, du skal høre nogle af alle de der flotte citater og anmeldelser, som jeg har puslet med. Politiken, den skriver for eksempel: på imponerende vis er det på alle måder lykkedes at overføre filmens unikke stemning og uskyldige naive univers til computerspil. Alle de kendte figurer er tilbage med fornyet liv. Det er på forunderlig vis lykkedes at få flettet alle småspillene, aktiviteterne og animationerne sammen til en fuldt helhedsoplevelse, der med sikkerhed der appellerer til hele familien. Hvad siger du så, Ludvig? Oj. Og hør lige, hvad Troldspejlet siger. Resultatet er ganske enkelt et fantastisk godt computerspil, der kan spilles af alle. Aldersgrænsen 4-107 år er for en gang skyld ingen overdrivelse. Og så en, der handler om valuta for pengene. Efter at have spillet Bjergkøbing adskillige gange, sidder man som i andre tilfælde ikke tilbage med en flad fornemmelse. Man sidder derimod med en fornemmelse af at have købt noget, hvor man har fået meget mere for pengene, end man egentlig havde regnet med. Hvad siger du så, Ludvig? Åh, det var godt. Der er mere endnu. Det er forholdsvis sjældent, at man kan tage alle parader ned og sige, at her er ganske enkelt et fantastisk godt computerspil, som kan spilles af alle. Ludvig, er det ikke sjovt? Undskyld, Sofus. Du skal også høre den her fra Inside PC Games, som også giver os en Golden Award. Her er der altså tale om familieunderholdning af bedste skuffe. Ren hyggenostalgi. Den umiskendelige Bjergkøbing-stemning er intakt. Enkel at lære, svær at mestre. Aldeles strålende grafik, og lyden er også helt i top. Og det er flot, fornøjeligt og fremsynet. Lige til højeste karakter. Vi nærmer os det ypperste af PC-spil. Med Bjergkøbing kan hele familien være med. Har over 100 timers underholdning. Og denne her er ikke dårligere. Spillet er stærkt vanedannende. Det er udført i den allerbedste grafik, og det er ikke ufortjent, at det har fået fantastisk flotte anmeldelser i såvel Norge som Danmark. En ny genre er født. Det er et guldæg uden lige. Velkommen til familiespil som genre. Dette spil vil være rollemodel for familiespil fremover. Det er Sofus. Og for alle dem, som ikke har den nyeste computer-hardware. Det, at spillet kan afvikles på en maskine på blot 200 MHz, gør det nærmest ubegribeligt, hvordan man har skruet den virkningsfulde grafik sammen. At den danske version har stemmer af Ulf Pilgaard og Vigga Bro, og de Kajse, og ikke mindst Fritz Helmut, som spillets fortæller, gør blot fornøjelsen det større. Er det ikke flot? Jeg tror det. Spillet virker 110% gennemtænkt, og alt er så vel gennemført, at man næsten får tårer i øjnene. Soundtracket er det originale, skrevet af Ben Fabricius Bjerre, og det er bare dejlig musik. Og Ludvig, ved du, hvad Jorin angav som begrundelse for vores Emma-pris? Jo, Bjergkøbingsspillets grafiske kvalitet og udformning er langt over alle andre spil, der er blevet testet. Samtidig er det totale udbytte, som tilbydes målgruppen, en langvarig underholdningsoplevelse, der kvalitetsmæssigt overgår alle andre evaluerede produkter. Hvad siger du så? Du milde kineser. I nat måtte du lægge inderst, Ludvig. Mener du det, Sofus? Jeps.